Så triller vi altså stille og roligt ud på den amerikanske prærie her. Vi er afsted i vores rigtig, rigtig fine lokomotiv. Og det er altså ikke helt tilfældigt, at det lige præcis er et gammelt lokomotiv, vi skal ud og besøge prærien i. Det var nemlig sådan, at en gang for mange, mange år siden i 1800-tallet under industrialiseringen, der blev der altså lagt jernbaner tværs over Amerika. Jernbanebyggeriet var et meget hårdt og slidsomt arbejde for dem, der skulle lægge de her jernbanestrækninger. Det var altså flere tusind kilometer, vi snakker om. Det var nybyggerne, der kom fra Europa, der kom for at lægge de her jernbaner her, og også indførte damplokomotivet. Det gav altså hele Amerika et stort løft i forhold til økonomien, og handlen i landet blev altså forstærket rigtig meget. Desværre så medførte det altså også nogle ting, der ikke var helt så gode for amerikanerne, især ikke de indfødte amerikanere. Det var nemlig sådan, at de indfødte amerikanere, de levede på det her tidspunkt i en rigtig fin harmoni med naturen, og især også med naturens dyreliv. Og da nybyggerne de kom fra Europa for at indføre de her jernbanestrækninger, der opstod der altså nærmest en krig mellem nybyggerne og det indfødte folk. Faktisk så blev det så slemt på et tidspunkt, at de her nybyggere her, de begyndte at skyde en hel masse bisonokser for at genere det indfødte folk, som ellers brugte bisonoksen til op mod 50 forskellige ting og sager. Det kunne være sådan noget som tøj og sko og mad selvfølgelig, men også telte og snore, og ja, man kunne altså få meget ud af sådan en bisonokse. Det man ikke kunne spise, det fandt man altså bare på et eller andet andet at bruge til. Så nogle af de dyr, vi skal ind og besøge i dag her på vores amerikanske prærie, de har altså en historie, der strækker sig meget langt tilbage, sammen med de indfødte amerikanere ude på prærien. Inden i vores allerførste anlæg, vi bevæger os ind i lige om et øjeblik, der har vi nemlig vores store, fine flok af bisonokser. Den består af en hel masse hunner og deres kalve. Så har vi også en stor tyr, men han går altså i næste anlæg igen. Og det er altså fordi, at de er relateret til hinanden. Så derfor så har vi lige skilt ham ad fra flokken, så vi undgår indavl med dem, som han er i familie med. Men udover vores bisonokser, så har vi også et andet sjovt dyr herinde i anlægget. Det er altså lidt en anden størrelse. Det er nemlig vores, sorthalede præriehunde. Og selvom det altså hedder en præriehund, så har den absolut intet med en hund at gøre. Men den har altså fået dens navn, fordi de er rigtig dygtige til at kommunikere med hinanden. Og hvor er vi heldige, at vi har vores flok af bisonokser heroppe på højre hånd. Og der kan vi altså også se vores fine kalve, vi har været så heldige at få. Vi har altså 3 bisonkalve, og så er der også lige nogle unge kalve, der var sidste år, der tumler rundt. Bisonoksen, den kan komme op og veje over et helt ton, så det er altså et rigtig, rigtig stort dyr. Og hovedet bare på sådan en bisonokse, det kan sagtens veje op mod 100 kilo. Ja. Derfor så har de altså også den her pukkel her nærmest op mellem skulderbladene. Og det er altså en pukkel, der indeholder en hel masse store sener og muskler og led, der hjælper bisonoksen til at holde det her meget, meget tunge hoved oprejst. Selvom bisonoksen den er så kæmpe stor og vejer så meget, så skal man altså ikke tage fejl af en bisonokse, for sådan en den kan faktisk løbe hele 60 km i timen. Det er altså helt vildt meget for så kæmpe stort og tungt et dyr. Lige nu der vil I måske også lægge mærke til, at deres pels ikke er sådan super pæn, men det er altså bare fordi de er ved at smide deres vinterpels. Og det gør de altså i sådan nogle totter her i forårsmånederne. Så jeg tænker snart, så ser de lidt pænere ud. Men prøv at lægge mærke til de unge tyre deroppe fra sidste sommer, som altså leger lidt deroppe på bakketoppen, hvis I kan komme til at se dem. Det var altså sådan i det gamle Amerika i 1800-tallet, da nybyggerne de begyndte at skyde de her bisonokser, så var de meget, meget tæt på at udrydde hele arten. Der var altså meget få bisonokser tilbage. Og der blev altså også indført sådan en regel om, at hvis man kunne nedlægge en bisonokse, når man var ude og jage,
og man så kunne skære dens tunge af, og man lige kunne gå ind på det lokale værtshus, så kunne man altså lige bytte den til en kold øl. Så det var altså bare mega, populært at få de her kolde øl her, i stedet for en bisontunge. Så derfor var den her art altså meget, meget tæt på at blive udryddet. Heldigvis er der ca. 400.000 bisonokser ude på den amerikanske prærie den dag i dag. Så den er altså ved at være godt stabil igen, arten. Men I kan også prøve at holde øje med græsplænen herinde. Der er altså en hel masse små huler rundt omkring. Og det er altså fordi vi har vores små præriehunde herinde også. Præriehunde, de lever gerne i kæmpe store kolonier. Nogle gange med 500.000 præriehunde i en koloni. Og det er altså også derfor, de netop hedder det her præriehunde. Det er altså fordi, de er rigtig, rigtig dygtige til at snakke sammen. En af de lyde, de siger, minder meget om en hundegø, vi kender fra vores hunde. Og så altså, man troede faktisk, det var nogle små hunde, der løb rundt i prærien, eller på prærien, dengang man opdagede dem. Så skal I altså huske at holde øje, når vi kommer ind i det næste anlæg, om I kan få øje på den helt store bisontyr derinde. Så håber jeg, at han kommer tæt på os, så vi virkelig kan fornemme, hvor kæmpe stort et dyr det er. Ellers kan jeg se, at der er gang i nogle andre dyr derinde. Vi har nemlig vores amerikanske sortbjørne inde i anlægget her. Vi har hele 10 sortbjørne, og de er altså fordelt lidt ud på nogle forskellige aldre. Vi har nogle unger fra sidste år, og ellers så har vi også en god stor håndfuld voksne sortbjørne. Sortbjørne, de har rigtig, rigtig mange seje egenskaber, så jeg er oppe i de forreste vogne. I kan faktisk allerede nu begynde at kigge lidt op i træerne og se, om I kan få øje på nogle sortbjørne. Det er nemlig sådan, at sortbjørne er mega dygtige til at klatre, og det er faktisk noget af det allerførste, de lærer, når de kommer ud af hulen som helt små unger. Så skal de altså lære at klatre i træer, så de kan komme væk fra de farlige ting, der kunne være nede på jorden. De har nogle rimelige ro trædepuder og nogle kæmpe store klør, sådan nogle sortbjørne, og det hjælper dem altså til at være dygtige til at klatre i træer. Så selvom det umiddelbart ligner et dyr, der er sådan lidt klodset og ikke særlig dygtig til sådan noget, så er de altså rigtig, rigtig gode til det, trods de vejer 250 kilo, de største af dem. Over til højre for os, der har vi altså, det er vores 2 unger fra sidste år, der går der. Og så har vi også til venstre en af vores lidt ældre og større sortbjørne. Så de er sådan lidt rundt omkring herude i anlægget. Der går også en lidt op foran os. I lægger måske mærke til, at jeg står her og kalder det for sortbjørne, men faktisk er mange af dem brune. Og det er lidt sjovt, fordi at sortbjørne er en af de bjørnearter i hele verden, der veksler allermest i farve. Faktisk findes der også hvide sortbjørne, og der findes også sådan lidt beige-agtige sortbjørne. Så de kan altså være rigtig mange forskellige farver. Ej, der er nogen, der er heldige at få en bjørn tæt på sig dernede nu. Den undersøger det lige rigtigt. Og det er som sagt en af ungerne fra sidste sæson. Vi har desværre ikke fået nogen i år, men forhåbentlig så kommer det til at ske igen på et tidspunkt. Nogle andre rigtig seje egenskaber, de her sortbjørne her, de har, det er altså, at de er mega dygtige til at finde vej. De bor altså ude på den lidt mere skovagtige del af prærien, de her sortbjørne, hvor der godt kan være meget tæt bevoksning. Og så kan det godt være sådan lidt svært at finde rundt. Men man siger, at sortbjørne, de har en indbygget GPS, og de er for sindssygt dygtige til at finde rundt. Vi skal kigge ud til højre her, der sidder en bagerste vogn her. Den er altså så tæt på, overhovedet kan være nærmest. Erik, dat heb ik er wel op staan, hè? Ja, dat was precies. Ja, ik heb het net gefilmd. We hebben gewoon een encounter met een beer gehad. Så er det altså sådan, at sortbjørne, de går i hi om vinteren. Grunden til, at sortbjørne, de går i hi, det er altså fordi, at de er rigtig, rigtig glade for at spise planter. Så når det bliver efterår og vinter, og græsset det begynder at visne, og bladene de falder af træerne, så er der altså ikke særlig mange lækre planter til sortbjørnene længere.
Godt nok så er sortbjørne det, der hedder omnivore. Det betyder altså, at de er altædende, men de foretrækker en vegetarisk kost, hvis de selv kan vælge. Når sortbjørnen den så går i hi, så laver den sig en lille hule, og den hule den behøver ikke at være meget større, end at den lige akkurat kan vende sig rundt dernede. Så spiser den sig altså tyk og fed i efterårsmånederne, og så går den altså ellers bare i dvale i op til 4 måneder. Under sådan en dvaletilstand, så kommer bjørnen ned og får en puls på mellem 5 og 10 slag per minut. Det er næsten ingenting, og det er altså helt vildt, hvordan så kæmpe stort et dyr som sortbjørnen klarer sig med så lav en puls. Men den ligger altså i den her dvale. Faktisk så kan ungerne altså, de her sortbjørne altså være i så dyb en dvaletilstand, at de faktisk nogle gange føder deres unger, mens de er i dvale. Ik dacht dat Det er net altså al. ikke Ik denk dit is een veel te groot verblijf voor 2 beren. Og så over til venstre igen kan I kigge på nogle bjørne, der er meget, meget tæt på os. Kom eens weer. Als we de trein aan. Det er farmands. Ik blijf de tering nieuwsgierig hoor. Nu skal vi altså en tur endnu længere nordpå. Vi skal altså op til vores arktiske ulve. De arktiske ulve, de lever altså gerne på egne, hvor der er ned til minus 45 grader koldt. Derfor så ser den arktiske ulv altså også lidt anderledes ud end den grå ulv, som vi har her hjemme i Danmark, den gør. Det er altså sådan, at når man bor på de her meget, meget kolde egne, så er det smart at have bygget sådan, at man lige kan holde lidt bedre på varmen. Derfor så har den arktiske ulv altså nogle lidt kortere ører, en lidt kortere snude og også nogle lidt kortere ben. Så har den ellers nogle kæmpe store poter, der sikrer, at den ikke falder ned igennem sneen. Og så har den den smukkeste hvide pels. Så I kan prøve at holde godt øje med de arktiske ulve. På sådan en dag som i dag her med fuld sol, der kan de godt have det lidt varmt, så I kan prøve at kigge lidt rundt i skyggen. De vil typisk gerne ligge sådan lidt nede ved bunden af et stort træ i skyggen og sove. Tit er de også om på den anden side af søerne. Men den arktiske ulv lever altså i familiegrupper, og det gælder sådan set også for den grå ulv, vi har her hjemme i Danmark. Der er altså et dominerende par, bestående af en han og en hun, og så er der ellers deres relaterede. Så det kan altså være deres afkom, og det er altså også deres, deres afkom fra nogle tidligere kuld. Så nogle arktiske ulve, de bliver nemlig gerne hjemme med mor og far i rigtig lang tid, også efter de er blevet kønsmodne. Det er nemlig sådan, at ulve, de er kloge nok til at vide, at man ikke skal parre sig med mor og far, så derfor er der ikke noget problem i, at ulvene, de er hjemme, selvom de er 2-3 år gamle faktisk. Det er altså kun en fordel at være en stor ulvefamilie, når man skal ud på jagt. Op på de arktiske egne, der nedlægger de her dyr, nemlig typisk noget som moskusokser og rensdyr, som er meget, meget større end dyrene selv, end ulvene selv. Op mod 10 gange så store. Der ligger altså ulve over til venstre, får jeg at vide af lokomotivføreren. Så I kan prøve at holde øje ud mod søen til venstre. Man kan se det op fra den forreste del af toget, så jer, der sidder her bag os, så må I lige have lidt tålmodighed. Het kan makkelijk dat ze zo'n bison hebben opgevoerd hoor, aan die wolven. Når man tilbage til ulvenes jagt. Det er altså sådan, at ulve er det, man kalder for et top-rovdyr. De er sindssygt dygtige til at jage. Og de er altså faktisk et af de absolut bedste rovdyr i hele verden. De har succes i 9 ud af 10 af deres jagter. Og grunden til, at de har det, det er altså fordi, at ulve er meget, meget udholdende og vedholdende. Hvis de først har udset sig et lækkert byttedyr, så bliver de altså bare ved med at jage det her byttedyr. Det vil altså sige, at de kan holde en høj hastighed i meget lang tid. Og det er altså de færreste byttedyr, der sådan kan følge med på det. Men de har altså lige fundet sig en god skyggeplads derinde, og ligger bare og daser i dag. Nu sagde jeg, at dem her, de har succes i 9 ud af 10 af deres jagter. Og til sammenligning, så har sådan noget som løver altså kun succes i ca. 25% af deres jagter. Så derfor kan man altså godt argumentere for, at hunde er bedre jægere end katte. Men det er altså også en helt anden teknik, de bruger. Kan niet lopen.
Så er det altså sådan, at det ikke nødvendigvis er alle dyrene, der går med på jagt. Det kan altså sagtens være, at nogle af ulvene de bliver hjemme i hulen. Det kan være, hvis der er nogle små hvalpe, eller nogle skadede, eller nogle syge ulve, så bliver de altså bare tilbage hjemme i hulen. Men det er ikke noget problem. Resten af ulveflokken skal nok sørge for, at de får mad alligevel. Måden det så foregår på, det er altså ved, at når ulvene de har været ude at jage og har spist rigtig meget af et lækkert bytte, så kommer de altså hjem i hulen igen, og så slikker hvalpene dem lige sådan i mundvigene, og det får dem faktisk til at gylpe maden op igen. Og så er der altså lige serveret sådan noget halvfordørret mad til hvalpene. Så kan man godt tænke, at det lyder da sådan lidt ulækkert, at mor og far de kaster op ud over spisebordet på den måde. Men det er altså rigtig smart, fordi at ulven er dybt afhængig af, at hele flokken overlever. Så die ulf hier dan? Die ulf kan hier toch niet lopen? Of die hier? Jeg vil gerne have en walk. Ja. Nee. Herude i Ree Park Safari, der får vores ulve faktisk kun mad én gang om ugen. Det svarer altså nogenlunde til, hvor ofte de vil gå ud og nedlægge dyr ude i naturen. Så er der altså det her store bytte her, og det kan altså typisk være sådan noget som en hest herude i Ree Park Safari. Vi får nemlig indleveret en hel masse heste fra private folk, der skal have aflivet deres hest, og den tager vores rovdyr altså rigtig gerne. Hey! Til højre der kan vi se et andet sjovt dyr, det er nemlig vores dyrepasser, der sidder der. Hij doet volgens mij gewoon al die roofdieren hier. Ja. I er altså måske lige på vej ind og ordne noget i ulveanlægget. Al die ulven en zo. Ellers så skal I altså prøve at holde øje med, at lige på den anden side af vores shelterlejr, der gemmer vi altså på et andet sjovt dyr. Det er vores prærieugler, der bor derinde i sådan et 8-kantet voliere over til højre. Maak als je wil gewoon willekeurig een paar filmpjes voor mij als je wil. Voor Prærieuglen er en mega sjov lille fugl. Det er nemlig sådan, at prærieuglen den lever også i sådan nogle familiegrupper, faktisk lidt ligesom ulvene de gør. Og det er ret specielt for rovfugle at leve på den måde. Langt de fleste rovfugle de lever solitært, altså alene, og så mødes de egentlig bare lige med en anden, når der er paringssæson. Men dem her, de bliver altså gang sammen, og herinde har vi 2 voksne prærieugler og 5 unger fra sidste år. Noget andet meget fascinerende ved de her prærieugler her, det er, at de lever stort set hele livet nede på prærien. Mange andre ugler, de lever altså næsten hele livet oppe i træerne, så det er også meget unikt for dem. Når man så lever nede på prærien, så er man altså også i stor risiko for at komme til skade, hvis der kommer et rovdyr forbi, og man altså i risiko for at blive slået ihjel af de her rovdyr. Derfor så har prærieuglen altså lært sig at efterligne lyden af en klapperslange, når den ligger og råber sin æg. På den måde så er den altså sikker på, at der ikke er nogen, der tør komme og spise. Fordi hvis der er et rovdyr, der stikker hovedet ned i sådan en hule, og der lige lyder som om der er en klapperslange dernede, så smutter de altså bare igen. Prærieugler er også nogle snedige nogen, og de altså, man ser dem altså ofte stjæle huler fra præriehunde eksempelvis, som altså har gravet nogle rigtig dejlige huler først. Nu befinder vi os ellers bare på bagsiden af vores anlæg her, og nu er der godt nok blade på træerne, men nogle gange så kan man alligevel godt være heldig lige at kunne skimme ind imellem træerne der. Og så har vi altså vores bjørneanlæg og vores bisonanlæg lige inde på den anden side. Ellers så kan I bare lige nyde turen her på den hyggelige sø. Og så kommer vi altså snart over til nogle afrikanske fuglearter. Så jeg er sidder i færdsevogn, så er der faktisk en sortbjørn lige deroppe i hullet mellem træerne. Ja, man kan se den, hvis man har et skarpt øje. Og det er altså også omme på bagsiden af bakken, der de har haft deres huler og har været i vinterhi igennem hele vinteren. Martin zegt vanochtend, ja, ik vind mij zo gelijk, ik zeg, nou, ik weet niet. Ja, der sidder vi i de forreste vogne. I kan nu begynde at kigge lidt efter vores afrikanske fuglearter.
Vi har nemlig vores store rosa pelikaner og vores marabustorke gående ned i vores afrikanske fugledelta til højre. Pelikanen, vi har hernede, er mega sej. Den har altså det her kæmpe store og puslige næb. Det er en meget ikonisk fugl, og den kan faktisk have helt op mod 6, 7, 8 liter i det her store næb, når den har foldet det helt ud. Den bruger altså næbet som et fiskenet, så når den svæver rundt op i luften, og den lige spotter noget lækkert nede i søen, så åbner den altså bare gabet og dykker ned efter det. Derudover så har den en hel masse små fine savtakke nærmest hele vejen rundt på næbet. Og det fungerer egentlig lidt som små tænder, så hvis den finder nogle krebsdyr og andet, som den også er rigtig glad for, så er næbet altså også stærkt nok til, at den lige kan få det knust først. Ook nog bijzonders hier, want Ja. Ellers så har vi vores marabustorke, og det er nok primært jer, der sidder i forreste vogn, der vil kunne se dem lige nu. Men det er altså fuglen, der er kendt for at være verdens grimmeste fugl. Det er lidt et træls navn, men der er altså en rigtig god grund til, at den hedder verdens grimmeste fugl. Marabustorken, det er nemlig en ådselæder. Den lever altså af at spise klamme efterladte byttedyr, der gerne har lagt i rigtig lang tid. Det er jo ikke en særlig hygiejnisk kost, derfor har den ikke særlig mange hår på hovedet, og heller ikke på frontpartiet. Og vi var heldigvis heldige, at den lige var ude en gang. Men jeg synes nu alligevel, det er en ret sej og fascinerende fugl. Her til sidst vil jeg lige gøre reklame for, at vi har fodring af vores geparder her om 40 minutter kl. 2 op ved gepardanlægget. Så kan man altså komme op og se verdens hurtigste rovdyr blive fodret. Derudover, så vil jeg bare sige tusind tak for en god tur ud på prærien. Jeg håber, I har hygget jer og har lært noget. Og jeg står hernede på stationen og er klar til at svare på spørgsmål, hvis der er et eller andet, I ikke lige fik afklaret. Men I må have en rigtig dejlig dag i Repaxibay, og vi skal nok komme og lukke jer ud. Het is best boeiend. Vi skal bare blive siddende. Ik vond het leuk, weet je? Ja.